Ja, jeg kan se, at der skulle burde være en mikrofon på her. Jeg synes lige, jeg vil vise noget lidt sjovt her. Jeg har fået de her ESEC-drummer til at virke over keyboardet dernede, som I kan se der. Men jeg vil lige, I kan se, hvordan det, se, hvordan det lyder. Så hav af bækler. Men de bliver så mappet over til keyboardet her. Og hvis jeg starter ned fra bunden af, så har jeg tror nok, det er en stor tromme. Ja, ja. Så går du over til rimshot på lille trommen. Lille trommen igen. Lille trommen igen. Lille trommen med rimshot. Og så videre deroppe af. Nederste. Og så, altså det er jo fint nok, men det er lidt upraktisk at have det lidt på keyboardet, men altså det beviser bare, at MIDI virker. Det jeg så kunne gøre, det var at vise, hvad jeg havde tænkt mig, det var at få noget at spille det her MIDI-trummer på. Og det er simpelthen det her lille apparatur her. Det er så kompakt, som jeg overhovedet kan gøre det. Det er MIDI-trummer. Og jeg blev rådet til Thomann at købe dem her, fordi de har gummibelægninger. Ægte gummibelægninger, hvilket gør, at der er en større følsomhed. Jeg skal nok lade være med at gå i detaljer her, men det må jeg så tænke mig at bestille i morgen her. Så synes jeg lige, at jeg vil lave lidt skæg med de her ESEC-drummer og vise lidt om, hvordan det egentlig fungerer. Altså, kan man se det her? Jeg skal lige se en gang, om man kan se det. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Men jeg prøver lige at skifte til et andet sæt trommer, som jeg også har, og som faktisk, jeg synes faktisk, det er rigtig spændende. Ja, der kom de kubanske trommer op, og dem kan man selvfølgelig også slå på med, altså det er på computeren ganske enkelt, ikke? Klokker af alle slags. Det er de to her. Og så er der nogle rigtig sjove nogen her. Eller den her, den er virkelig mystisk. Bekendt noget med regn, den her. Se, der er indstillinger herfra til evigheden. Men og de ligger selvfølgelig også hernede nu. Og alle de her kan også komme over på dem her. Det er alt afhængig af, hvordan man loader det hele, men kan man loade det ned på keyboardet, så kan man fandensme også loade det op på trommerne, ikke? Så det glæder jeg mig ret meget til. Og specielt de her kubanske, dem tror jeg, dem er der altså virkelig mange muligheder i. Undskyld, jeg skal huske at klikke på det rigtige billede.
Kaffekoppen kan man dog ikke kigge på. Men jeg synes altså, de er virkelig sjove. Ikke den. Så ja, nu begynder jeg, og så er der selvfølgelig nogle enkelte. Ja, det må vist være nok på denne her gang. Jeg slutter af her. Hvor er det, jeg skal slutte af henne? Det er...